Hvad er der med dig i din dressing? Der står meget ved løg. To badmintonspillere lidt på udebane. Til daglig smasser de boldene over nettet, men når det kommer til madlavning, er det en lidt anden sag. Men selvtilliden, den fejler ikke noget. Jeg har meget at lære endnu, men jeg vil stadig mene, at mine evner det er ude for potentiale. Og forventningerne, de er høje. Jeg er sikker på, at efter i dag, så står jeg skarpere i køkken. Sammen med Team Danmarks ernæringsfysiolog Mike Jørgensen, skal David Daggaard og Frederik Søgaard købe ind og have tips og tricks til at lave sunde middagsretter, der passer ind i deres travle hverdag. Jeg skal lave en to-retters menu. Jeg skal lave en lasagne, en lidt sundere form for lasagne. Det startede med at være en grøntsagslasagne, men så mixede vi lidt op med at få lidt hakket oksekød i. I en anden ret, der skal jeg lave en kyllingesuppe. Jeg skal lave kylling med parma med søde kartofler og bønner. Og så skal jeg lave græske frikadeller. De retter, vi har på i dag, har fokus på at have en stor mæthed og være forholdsvis fedtfattig. Der er ikke noget, der er forbudt eller sort-hvid i forhold til kosten, selvom man er elite atlet. Mit hovedmål er nu at finde hjælp fra Mike, en måde, hvor man kan lave sund mad samtidig med, at det også er lækkert og godt. Og hovedmålet er selvfølgelig, at man har den rigtige mængde energi til den træning, vi skal ud og lave, og til de turneringer, vi skal ud og spille, så vi ikke spiser forkert mad, så vi ikke har energi nok til at kunne træne. Fordi de har en rigtig høj træningsmængde, så har de brug for dels samlet set mere energi end en almindelig dansker, og en større del af deres kost skal bestå af kulhydrat, fordi det er den primære energikilde til vores muskler, når vi træner med høj intensitet. Er der pause eller noget? Der er lige en drikpause. Ingen pause. Vi skal lige huske, at vi skal lige have noget drik. Det er vigtigt lige at holde styr på. Kosten spiller en kæmpe rolle i forhold til at kunne præstere på højeste niveau. Så det handler om at kunne spise rigtigt i forhold til at have den energi, man har brug for til træning, og i forhold til at kunne restituere ordentligt til næste træningspas. Det går fint. Jeg har kun fået skrællet sødkartofler og skåret dem, så lidt bagud vil jeg sige, i forhold til David op. Men ellers så går det fint. Og trods en lidt langsom start for Frederik Søgaard, sætter han ind i slutspurten og bliver klar med sine to middagsretter. Så nu er det tid til en dom for de to badmintonspillere, der har været i køkkenet for en dag. jo, jeg er meget tilfreds med, hvad vi har lavet. Det har været rigtig lækkert og smager rigtig godt. Jeg er mere end tilfreds med, hvad vi har fået lavet. Og så synes jeg også, at vi fik lavet de her græske frikadeller, som også smager rigtig fint. Så det er dejligt, at man kan lave sund mad, som også smager rigtig godt. Der er mange gode, sunde alternativer til aftenmåltiderne i hverdagen, som er nemme at lave. Og som også kan gøres billigt, hvis man har lavet det rigtigt ind.